Bilde og Møller. Vi taber desværre 4-1 her i oprindelseskampen mod Silkeborg KFM. Hvad synes du bedre for en kamp? Jamen jeg synes, det bliver en kamp, hvor vi står tilbage, og de spiller rundt om os, og så får de 30 mål inden pausen. Og det knækker sgu lidt. Det var fedt at komme til pause 0-0, så det var lidt træls. Ja, Lars har lidt trælt mål lige inden pausen der i overtiden i første halvleg. Hvordan skulle vi prøve at forvente kampen der i anden halvleg, Møller? Vi skal jo prøve at få noget gejst på igen, selvom det er et meget bedre hold, vi spiller med. Som Bille også siger, at hvis vi har gået til pause 0-0, så har vi måske kunne knække den. Så er de måske jo gået hen og begyndt at skændes, og så kunne vi måske have fået et heldigt mål. Ja, de var lige ved at skændes, da de indmålet. Ja, det er noget frustreret. Det er noget frustreret, ja. Men efter vi kommer bagud 1-0 i pausen, så bliver det sådan lidt hektisk, og vi kommer til at satse det, og de får nogle rimelig mange chancer til sidst. Men kan vi rose? Skal Timme trods alt have lidt rose i mål? Ja, men han står en god kamp i dag, men de kommer foran 2-0 lige sådan, 5-10 minutter inden i anden halvleg. Og det var meningen, at vi skulle skifte over efter 10 minutter, og så rykker en mand mere frem. Så men, de når lige at komme foran 2-0. Og så reducerer jeg jo så til 3-1. På hovedstedet. Ja, du scorer et heldigt mål der igen. Måske var det selvmål. Møller, han mener, det er selvmål. Mega selvmål. Den giver vi målmanden, han skal Vilde sgu ikke have. Ej, Vilde, han får den der. Hvad var det? 4 mål i de sidste 5 kampe, det er satme stærkt godt. Nej, 5 mål i de sidste 4 kampe. Omvendt så. Ja. Men alt i alt synes jeg, at det har været en fremragende sæson, og vi havde lidt problemer med i starten der med Lars, han lige var lidt væk i et par kampe på grund af problemer der i familien, og så efter vi kom godt tilbage og vinder 8 kampe i træk, tror jeg det var. Ja, det er det. Det har været en sjov sæson. Første halve sæson der var resultaterne sgu ikke med os. Der var sgu mange mål, der gik ind i overtiden, og så da Lars han kommer tilbage, så vinder vi jo. Der er vi ubesejret, så måske sige, at hvis Lars havde været der hele sæsonen, så måske ser det anderledes ud, men det er jo svært at svare på. Så må vi jo bare tage oprykningen i næste sæson, jo. Ja, der er jo ting, der er vigtigere end fodbold, trods alt. Ja, lige præcis. Så. Men vi er glade for ham at have ham tilbage. Møller og Bille, jeg håber, I er tilbage næste sæson og er klar til at rykke op der. Ah, men det er ikke sikkert. Trænd for vinduet er lige om hjørnet, så vent nu og se, Jannik. Så skal den store pengepunkt frem. Ja, det tror jeg på. Han er sgu billig, ham. Tak skal I have, drenge. Nu skal vi ud og have noget at drikke i aften. Lige nok det. Masser af øl.